Nu vil vi lige vise lidt om, hvordan du gør dine negle klar, så de bliver rigtig pæne her med nogle af de nye lakker. Vigtigt det er, at du ikke filer med en metalfil, en sandpapirsfil, og der må du file begge veje, og så filer du den i den form, som at du synes, det er den form, der passer til dig. Så når du har filet alle neglene, så er det en god idé, at du får skubbet neglebåndet tilbage, sådan at neglelakken den kommer til at ligge pænere. Så har vi sådan en fin en her fra OPI, som er en rejuvenating serum. Og den er god til at blødgøre neglebåndet med. Og der ligger du sådan nogle små dupper på ved kanten af neglebåndet. Og så når du har gjort det på alle neglene, masserer du det lige så fint ud, så det bliver i kanten af neglebåndet. Så blødgør du, for hvis du bare begynder at skubbe neglebåndet ned, uden du har kommet noget på, der blødgør, så bliver det for hårdt for neglebåndet, så kan det revne. Nu kan du skubbe det lige så forsigtigt tilbage her, så du på den måde får lavet en flot lakering. Og det gør du lige så forsigtigt med en rosenpind. Igen er det vigtigt, at du ikke bruger en metal ting til det, fordi metal det er alt for hårdt, også med hensyn til at file neglen. Du flosser neglen, hvis at du bruger en metalfil, eller hvis du klipper din negl. Hvis du synes, du døjer med, at dine negle de vil flække, eller de ikke vil blive lange, så er det rigtig, rigtig godt at sørge for at bruge en neglefil i sandpapir, og aldrig klippe neglen. Men du kan også købe en, der hedder Nail Envy Me fra OPI, som hærder og styrker din negle. Den gør ikke, at du ikke kommer til at bide negle, fordi at det er ikke noget at gøre med, at den kan gå ind og hjælpe på det, men den går ind og hjælper, så den styrker. Så en vigtig ting, når nu du har fået den her serum af, så bagefter så tager du lige din neglelakfjerner, som også er fra OPI, og den er acetonefri, for du kan sagtens få din neglelak af alligevel, men i og med at den er acetonefri, så er den ikke for hård ved din negle. Så kører du lige hen over alle neglene, fordi du så affedter din negle, og det er selvfølgelig vigtigt, at du gør det på begge hænder først, så du ikke får neglelakfjerneren over den lak, som du så lige har lagt. Så hvis du vil være helt sikker på, at dine negle de er affedtet, så har vi sådan en her, der hedder Chip Skip, og den affedter neglen, hvis du for eksempel har siddet med noget creme, eller du er lidt i tvivl om du har fået alt serumen af. Den kører du lige så fint, bare lige et tyndt lag hen over alle neglen. Det er ikke en nødvendighed, men det er mere, hvis din negle er tilbøjelig til at fedtmeje, så er du helt sikker på, at du har fået det helt af. Så vigtigt for at få en rigtig flot lakering, og altid ryst neglelakken, men altid ryst den fra side til side, ikke op og ned, for så får du neglelakken op i penslen. Og her har vi så en base coat. Du kan også fra OPI, hvis du er den type, der gerne vil have noget, der er nemt og hurtigt, og du bare vil have det ene produkt, så kan du få en, der hedder Start to Finish, og det vil sige, at det er både en underlak og en overlak. Men den her, det er simpelthen base coat, som også kaldet underlak. Det gør, at dine negle de ikke bliver gule. Når man bruger neglelak, og især de farvede, så vil ens negle meget nemt blive gule. Og når vi så tager neglelakken af, det er jo lidt ærgerligt, at vores negle er gule. Men i og med, at du bruger den her, så beskytter du neglen, og du beskytter neglen, så den ikke suger farvepigmenten, der er i lakken. Og den lader du bare sidde og tørre lige et ganske kort øjeblik. Så har vi så valgt en af de nye forårsfarver fra vores nye look, som hedder Brazilian Look fra OPI. Og den vi har valgt her i dag, det er OPI Scores Gold. Og igen ryst den fra side til side, så du ikke får lak op i hele hætten, fordi hvis du gør det, så sætter den sig fast, når du så vil lukke den, og du lægger bare lige et ganske fint og tyndt lag hen over neglen. Og som regel er det nok, at
du lige lægger det i nogle få penselstrøg. Og hvis at farven den dækker fint nok første gang, så nøjes du bare med at lægge det ene lag. Men tit og ofte får du en mere intens farve, hvis du lige lægger et lag mere plus en lidt mere holdbar lak. Og man skal ikke være så bekymret for, hvis man lige får lidt ud på neglebåndet eller eventuelt på puderen ved neglen. Det vil ikke binde på huden, så det skal nok gå af. Hvad er puderne på neglen? Puderne på neglen, det er der, hvor at man kan sige, at neglen slutter. Og det er jo klart, sådan som en af de kort negle, du har, der er det lidt nemmere at få neglelak på, eller lidt mere besværligt at undgå det i hvert fald. Nu har vi lagt et lag først, som egentlig tilsyneladende dækker fint nok. Men jeg synes godt, den lige må blive lidt mere intens. Hvis nu man har lige ramt lidt, så er der lille fif. Hvis nu jeg sidder kun selv, så er der lille fif her til, hvordan du kan undgå, så du ikke får neglelakfjerner på de negle, du nu har lakeret. Så kommer du lige sådan en lille, og det er et lille stykke, det er ikke vatrundeller, vi bruger, fordi vatrundeller, de fnuller. Men du kan også bruge et lille stykke Kleenex-papir. Så ruller du lige så nemt fint her. Og så den her negl, hvor vi kan se, at den ikke er så lang. Så er der kommet lidt her ud for uden. Så kører man lige så forsigtigt med sin rosenpind. Så får man det af. Men ellers, hvis ikke man har lyst til at sidde og grætte lidt, kan man godt sige med det her, så kan man altså også købe sådan nogle små pinde, hvor der er neglelakfjerner i. Nu synes jeg så, at vi skal lægge et lag mere, sådan at man virkelig kan se, hvor flot intens farven den kan blive. Og vigtigt, hvis man også synes, der lige er kommet lidt for meget på penslen, fordi når det er sådan en helt ny lak, så tørre fra side til side ved kanten, så du ikke får en hel masse lak ud. I og med, hvis du får for meget lak ud, der løber ned ad kanten, så når du vil lukke din neglelak til, så er det svært at få den lukket ordentligt til. Og plus at så sætter det sig nedad, og så vil det være svært, når du skal have den åbnet igen. Så vil vi lige afslutte, sådan at vi lige får alle neglene gjort rigtig pæne her. Og hvis nu man har rillet negle, så er det en god idé, at man også bruger en sandpapirsfil, men det må ikke være en grov sandpapirsfil. Det skal være en med sådan nogle fine, bløde sider. Så må man gerne file oven på neglen. Og igen den her med, hvis jeg lige skal vise, hvordan at man tager den her op, så er det jo alt for meget på penslen. Så kører man den lige så forsigtigt her nede i låget og kører eller nede i halsen der. Og så har man ikke så meget på penslen, for ellers så får man alt for meget ud. Så er vi kommet her til, hvor at man måske umiddelbart tænker, jamen så er det nok, men vi vil gerne have en topcoat på. Topcoaten gør, at nu skinner den jo rigtig flot, nu lakken, men det er fordi vi lige har lagt den på efter et par timer, når man har vasket hænder et par gange, så vil den ikke blive ved med at skinne så flot, men det vil den, når man så får topcoaten på. Og så lægger man også bare topcoaten, og det passer med, at topcoaten er klar til det. OPI's lakker, de tørrer rimelig hurtigt, og den er klar til at blive lagt på, når man har lagt den almindelige lak på alle neglene. Så er det faktisk sådan, at så kan du starte forfra ved negl 1, og så lægge topcoaten på. Og sådan er det også, når du starter med at lægge lak på, så starter du med negl 1, og så når du er færdig, så starter du igen ved negl 1. Og så er man tænker, nu skal jeg i byen, for man får altid lagt lak på lige i sidste øjeblik, inden man skal ud af døren. Så har vi sådan en som den her, der hedder Drip Dry. Det er simpelthen et vidundermiddel fra OPI. Der er sådan en lille pipette, som man fylder. Så kommer man en dråbe, og den skal bare lige sættes i kanten, så den flyder ned over neglen. Og det passer også med, når man sådan lige har ventet et minuts tid, fra at man har lagt lakken. Og så lægger man den her hen over, så at den glider lige så let ned over.
Der er lidt olie i den her, men det er ikke bare en almindelig negleolie. Det er altså en, der er beregnet til at komme på neglen. Og så venter man igen lige et minuts tid. Så kan man nemlig godt gå ud af døren, uden at man er bange for, at man har fedtet negle. Og nu brugte jeg så, for lige at vende tilbage til topcoaten, så brugte jeg den almindelige blank. Men nu er det jo så moderne med, at man kan have mat negle, og så kan det være træls. Nu har man investeret i den her flot lak, men en dag kunne man egentlig godt tænke sig, at man havde mat negle. Så kan man købe en overlak, som er, og den hedder simpelthen mat topcoat. Det vil sige, når man kommer den på, så bliver ens blanke lak mat. Og det er lidt smart, så har man jo egentlig 2 måder at kan bruge sin lak på. Og nu i og med, at jeg har kommet den der drip dry på neglene, så kan man allerede, man kan lige så let mærke, om man kan røre ved dem, og det kan man nu. Så man lige så let, og det ville man ikke kunne på samme måde, for vi har trods alt 4 lag på. Vi har 1 gang underlak, 2 gange farvet lak og 1 gang overlak. Men vi kan sagtens røre ved lakken uden. Så væltede jeg lige det hele. De er tørre, de er selvfølgelig ikke tørre, så du skal gå i gang med at gøre rent eller noget lige nu. Men de er tørre, så at hvis du stod og skulle ud af døren, så vil du ikke risikere, at det bliver grættet ud, fordi de er fint tørre efter, at du har kommet drip dryen på. Og så går der heller ikke ret lang tid, så vil du også kunne mærke, at de er slet ikke fedtede længere. Og det er drip dryen, der har gjort, at de er blevet helt tørre. Det var, hvordan du får fine forårsnegle klar til det gode vejr. Og produkterne, de kan fås på hjemmesiden? De kan fås på vores webshop www.cosmeca.dk.